is that when Goddag og velkommen igen til D og M&D, M&D, ja, ja, M&D, M&D, ja, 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 M&D, ja, ja, ja. Ja. Ui. Jeg var ved Dian. Jeg har en opgave til dig. Du skal bare nakke et skelet, så du får en bone. Hvad? En bone. En bone. En bone. En bone. En bone. Altså en bone eller en... Bone. Okay, en bone. En bone eller en bone? Ja, det tror jeg, det er en bone. Tror vi tager en bone. Skeletros. Samtidig på svensk. Så det ved jeg nemlig. Ja, for du kan nemlig snakke spansk. Ja, den har hej. Jo. Skeletros. Tjen, han har en doktorgrad i spansk. Skeletros. Der er en mærkelig creeper herovre. Ja, nej. Pia. Det var bare spansk. Så der er en creeper bag dig. Nu springer du. Hvorfor er en pil? Nej, det siger jeg jo. Det var sådan, han lige går godt der. Så har en pil lige i ansigt. Au. Der er en til. Har du fløjt i? Har du fløjt i det, du har brug for? Det ved jeg. Det er godt, at du slår mig. Nå, så. For helvede. Jeg har en bog. Nej. Kast. Helvede. Du står stille! Hvorfor kan jeg aldrig finde? Den har jeg jo til siden. Dian, jeg dør. Jeg kan ikke finde vores hus. Wow, Dian, hjælp mig. Ja, jeg håber ikke, du dør, for jeg kan ikke finde vores hus. Hvis jeg bliver ramt af en pil mere, så dør jeg. Så undvig, for der er også en efter mig. Så det er 50-50. Fuck, der er en zombie. Jeg kan ikke finde vores hus. Vend om. Nå, mod dig. Godt, Ja, til højre. Lad mig. Nej, det er ikke der. Det er der. Det er sådan en slum. Ja, altså derovre. Hvor hæk, hvor er du henne? Det ved jeg sgu da ikke. Du er nemlig. Jeg ved. Hvad er du? Du kommer ikke ud før der. Nej. Ja. Find en måne. Jamen, jeg prøver. Jeg skal lige ud, ikke Du også? havde også jern på dig. Nej, jeg havde... Det havde jeg lagt i kisten. Nej. Sig mig, havde du ikke lavet noget kød? Jo, det har jeg lagt i kisten. Du har en... Nå? Creeper efter dig. Nå, havde jeg. Nå, den så. Fuck, mand. Det skal du glæde dig Hvad sker der? Det er sådan... Er det en zombie munk? Det er en villager. Nå, jeg kan det munk. Fed, det vidste jeg ikke, det kunne være. Dian. Spån, når du kommer hjem. Seriøst. Når du kommer hjem. Man kan jo lige bedre. Du skal glæde dig til at se det på film. Fuck, det ser sjovt ud. Jeg står, så går du forbi. Og så kommer der også en creeper bagefter. Og så nej. Så bliver det en alt. Nå, ja. Jeg tænkte på dig. Ja. Hvad? Jeg ved fandme ikke, hvor jeg går ind. Derovre. Ja. Jeg går herned igen nu. Hvad er det der? Block update! Nu skal slå til den. Ja, nu sidder jeg jo og kigger på din skærm. Ja, Han er sådan en lille luger. han er en dejlig dreng. Au! Ja, det var smart. Au! Det er død. Der er creeper. Ja. Fuck, den eksploderede meget. For helvede. Så siger du altid til mig, for ikke få det eksploderer. Jeg skal nok hjem så. Ja, så tag nu bare en jeres-bog. Jamen, nu kan jeg jo finde tilbage til det lige. Dø. Nej, det er ikke mere. Det kan ikke ramme en kram. De der, de står og skyder hinanden. Tror det nok. Ja, det er det. Hej, Kliver. Hej, Sonny. Og jeg har brugt lang tid på. Kommer du tilbage med 2 vågne? Ja. Nej. Sig det ordentligt.
Ja, du skal kigge på den klamme måde, det mener. Hun har sprunget her! Fuck, jeg er bange! Ja! Sådan der. Hvor helvede de. Sådan der. Nu ser jeg, at man kommer op. Så bare kom ned på trappen der igen. Hvor kan der ske Jeg der? skulle kigge opad. Hvor fanden sprang den? Jeg sprang lige her. Hvordan kom den herind? Jeg ved det ikke. Hvad fanden er du af? Jeg tror... Wow! Kom ud derind. Ved det ikke? Hvad skete der der? Ja, og det skal vi lige se. Au! Der kom en zombie igen. Hvad sker der? Jeg kommer på det der hul, det er dødshul. Der er ligesom en zombie hernede, så jeg vil gerne slå den. Ja, jeg kan også godt se den. Jeg kan godt se den. Du har bare en pil lige i ansigtet. Prøv at se mig. Derfor jeg ikke kan se noget. Faktisk på min skærm, der er der ikke sprunget noget som helst, så... Jeg kan stadig faktisk slå noget i stykker. Ja, og nu vil jeg nok lige passe på, hvis jeg var dig med at falde ned i noget lava, der er lige bag. Lige for. Hvad er? Gå væk! Zombie. Hvor? Der er ikke nogen lava. Der er det lige der. Hvor er der en zombie? Hjælp mig. Hjælp mig, jeg kan ikke se noget. Jeg kan ikke se, at der er sket noget som helst. Jeg tror, jeg dør. Sådan der. Ja. Det var meningen, så kan jeg se, hvad der sker. Så kan jeg se, om der sprang. Ja, nu kan jeg se, at der er sprunget ned. Hvordan er det en creeper hernede? Ja, det Jeg tror, vi skal dække det her hul til. Nej. Jeg tror, vi er nødt til at bygge et nyt hus. Nej. Jeg nægter. Jeg bygger et hus her, så. 6 minutter. Bygger jeg. Så, jamen, det er bare noget lort. Det er også det, bliver vores hus sprunget i luften. Ja. Undskyld, du og lukke døren. Det er lige ikke. Nej, fordi den kom jo ind. Jeg så den. Den gik forbi lige i det, du gik. Så kom den forbi bag dig, og så siger jeg bare... Jeg har allerede set titlen. Hvorfor springer luften kommer mig? Vil du lukke døren? Nej, det skal ikke til den. Så vil jeg tage et spoiler for den, der kommer ind og sådan noget. Nå. Og så vi skal til at se verdens sjoveste. Nej, Kniver! Nej, nu skal du ikke overdrive så meget. Har du knoglen? Ja, jeg har. Nej, nu skal jeg tage sin boner. Ah! Du til den gik lige bag dig. Ja, det havde jeg så godt set. Jeg prøver at springe den. Spring. Okay, jeg tror, I håber så. Jeg tror ikke, vi skal høre. Kom, jeg har en idé, kom. Rigtig god idé, kom. Op ned i hullet. Hjælp mig lige her. Ja, det er klart. Kom, skynd dig, kom ned. Kom, skynd dig. Skynd dig nu hernede på alvor. Her! Kom nu! Hvor? Nu kommer de jo. Skynd dig nu. Jamen, jeg kan ikke komme ned! Kan du komme ned? Fuck. Skynd dig nu, kom ned! Jamen. Sådan. Nu siger man, at de lige har ødelagt vores vandressource. Nu siger man, nej, der er det ikke. Der er sove på det her. Det er godt at sove på. Jeg vil lige det. Det laver du. Voldtager ikke, mens jeg sover, vel? Jeg har ben på. Det er så dørt! Jeg kan ikke en knogl. Nej, jeg taster. Du skal ikke have en bolig, mens jeg sover. Prøv at stå op. Nej, hvor er det? Du har vist nogle både drømme der, hva'? Ja, fy for helvede. Klamme svin. Ja, det er nok. Jeg kan bare se den der. Det er nok den episode, der er sket mest i. Skal vi prøve at åbne og se, hvad hunden har slået? Slag. Jeg ved noget, de er kørende. Okay, det skal vi... Creeper! Hvor? Den er efter dig. Okay! Nej, det kommer der til mig! Nej! Wow! Okay, overlov det. Der er nede, kom. Hvad? Ja, der er en skeleton nede i vores vandressource. Nå. Det er... Wow, jeg skal... Okay, jeg kan godt se i næste afsnit til, så var der opbygning. Genstart. Så. Ja, Så tror jeg lige her. Ja, så tror jeg lige, at du ordner det der hul der, fordi det... Det ved jeg ikke. Min rygklør. Kender I det, når røven slår? Ja, Det er jo... Fjern det der. Sådan der. Nu er det næsten. Så Så er det dækket til.
Ui. Så skal vi lige op og klare vores vandressource, og ja. Nå, vi skal til at slutte. Skal vi? Ja, så næste afsnit. Næste afsnit begynder vi at bygge. Opbygningen. Au, min dør! Så er det bare smadret din to. Hej!